Historien om den tyske besættelse af Danmark har altid fascineret mig. Måske særligt, da jeg var lille, og det gik op for mig, at min morfar havde været modstandsmand i Helsingør under besættelsen. Og at han, da han gik under jorden i København, mødte hende, der senere skulle blive min mormor. Min mormor boede på Østerbro under besættelsen, og hun husker 29. august 1943 krystalklart. Hun kan huske uroen og frygten, og så kan hun stadigvæk den dag i dag huske lyden af tyske panserkampvogne, der patruljerer i gaderne. Det har været en voldsom dag at opleve for alle danskere.